Hej og velkommen til AdoSign til e-Boks. Med AdoSign til e-Boks kan medlemmer af danske udlejere sikkert og nemt sende dokumenter til lejere i e-Boks. For at benytte systemet skal du være e-Boks erhvervskunde. Vi anbefaler, at du ser videoen og bagefter prøver at sende et dokument til din egen e-Boks. Så får du den fulde forståelse for, hvordan du kommer i gang og hvordan systemet virker, så du efterfølgende kan sende breve til dine lejeres e-Boks. Start med at åbne din e-Boks erhverv. Klik på banneret øverst på siden og følg vejledningen for at komme i gang med AdoSign. Du kan også starte oprettelsen under indstillinger, som er vist her. Det er også under indstillinger, at du fremadrettet starter AdoSign til e-Boks ved at trykke på knappen Log på. Når du har oprettet dig som virksomhed, får du 5 credits, så du kan prøve at sende et dokument i systemet, uden at det koster noget. Når du har brugt dem, køber du nemt flere under indstillinger og køb credits. Når du skal sende et brev til en e-Boks modtager, skal du vælge Send i menuen og Sikker filoverførsel. Så ender du med at stå på denne side. Herfra er der sådan set kun 2 ting, du skal gøre. Nemlig at tilføje modtageren og de eller det dokument, som skal sendes til e-Boks. Tryk nu på Tilføj modtager og udfyld navnet. For at sende noget til en modtager i e-Boks, skal du kende modtagerens CPR-nummer. Det er det, der gør, at vi kan aflevere dokumentet til den rigtige modtager. I særlige tilfælde kan du vælge kun at sende et link til download, men så skal modtager bruge mit ID, når der trykkes på linket. Så det smarteste er altid at levere dokumentet direkte til modtagerens e-Boks. Når felterne er udfyldt, trykkes Tilføj. Vær opmærksom på, at du altid kan sende til flere modtagere. Nu skal du tilføje et eller flere PDF-dokumenter. Når dette er gjort, så skal der bare trykkes på Send. Så faktisk er det lige så let som at sende en e-mail, men langt mere sikkert. Som afsender er du fuldstændig sikker på, hvem der modtager dokumenterne, og modtager har garanti for din identitet som afsender. Fra oversigten kan du efterfølgende se, hvad du har sendt, hvornår det er sendt og til hvem. Husk også, at du kan bruge AdoSign til håndtering af digitale signeringer, og at du altid kan kontakte AdoSign, hvis du har brug for hjælp. Skriv til os i vores chat, følg dette link, så får du hjælp. Vi sidder altid klar til at hjælpe og rådgive. Tak fordi du så med.